Jeg hedder Henrik Solgaard Larsen. Jeg driver det landbrug her sammen med Ulla. Vi har en stald, der kan rumme op til omkring 130 årskøer og dyrke 170 hektar mark. Og i og med, at vi har godt med jord i forhold til antallet af køer, vil vi også gerne have køerne til at æde så meget af vores eget foder som muligt. Og det er derfor, vi har haft et rigtig godt samarbejde med Michael og Christine for at få detaljerne med i at få det foder omsat. En græsindslæge er ikke bare en græsindslæge, alt efter om det er første eller femte slæt. Og det har vi søgt andre steder, og det har Michael været rigtig god til at få lidt ekstra foder i dem. Samtidig med har vi ændret fodringen ved vores kalve, sådan så de er før klar til inseminering, og dermed skal vi også nogle måneder af vores kælvningsalder. Vi fodrer altså med en særskilt blanding til de malkende køer, en særskilt blanding til de goldkørende og de højdrægtige kvier. Og så får vi en blanding til kviadrætte, hvor vi blander lidt ekstra af det gode i til kalvene op til 5 måneder. Kan du så fortælle lidt, hvad køerne yder så her over 2016? Vi ligger på godt 12 tons, hvis vi tager i forhold til vores gødningsregnskab, 12.600. Vi leverer til mejeriet knap 12 tons. Ja, det er flot klart. Og kælvningsalder, hvordan ligger den i dag? Den ligger et sted mellem 22 og 23 måneder, men i og med, at det nu begynder at være de kvier, der kommer, som vi har fået noget bedre fra små af, satser vi på også kan skære yderligere en måned af. Ja, det er godt. Tak skal du have, Henrik.